For nylig er der blevet lanceret et helt nyt mærke af campingudstyr i Danmark, og det er WeCamp, og det er noget, du ved noget om. Ja, det er rigtigt. Vi har forsøgt at lave et nyt brand inden for campingudstyr, som hedder WeCamp. Hvad er forskellen på WeCamp og andre udstyrsmærker? Jamen, man kan sige, at alle vores WeCamp-produkter er nogle, vi selv får produceret. Og det er alt lige fra, kan man sige, lidt billige produkter, men også til dyre produkter, som vi har i sortimentet. Og der står jo et anerkendt dansk firma bag WeCamp. Ja, det er rigtigt. Det er jo Camp og Fritid fra Lunderskov, der står bag mærket. Men vi synes bare, at vi godt kunne tænke os at prøve at lave et nyt brand inden for camping, sådan at når kunderne kommer ud i butikken, så kan de opleve det samme som det, de ser ude ved os. Men nu skal vi også kigge på nogle af produkterne. Selvfølgelig. Hvad har du at vise mig? Jamen, vi har fået lavet sådan et helt nyt skab her, som er et foldeskab. Og det udmærker sig ved, det er, at man kan klappe det helt sammen. Foregår sådan her. Slår man det helt sammen. Og det er jo smart. Helt sammen, og så kan det så lukkes i enderne her. Så det er jo ideelt til dem, der rejser meget og flytter sig rigtig meget. Og det fylder jo ikke meget. Det fylder ikke meget, nej. Og så når man slår det op, så er det bare sådan. Og det er hurtigt. Ja, lige præcis, og så har man 3 hylder i her. Det er godt nok smart. Udover det, ja, så har vi selvfølgelig vi har fået lavet nogle nye borde i år. 4 forskellige slags. Et lille serveringsbord, som er med sakseben, som lige bliver slået op under. Så har vi 2 store borde, et almindeligt firkantet, og så har vi et, der er med lidt kant på. Og så det udmærker sig ved, det er, at der er ikke nogen høj kant her. Nej. Det sådan at der ligger krummer og skidt. Og meget stabilt. Ja, lige præcis. Og det vejer ikke ret meget. Sådan et bord vejer 12 kilo, og den får så også i en rund model derovre. Okay. Kølebokser er jo også noget, der bliver mere og mere efterspurgt. Ja, det må vi sige. Og sidste nye, kan man sige, skud på stammen her, det er jo vores 2 bokse her, som vi lige har fået udviklet. En 25 liters og en 38 liters. 28 liters og en 35 liters. Det er sådan, det var. Perfekt boks, som opfylder de krav, der nu er, om man ønsker en lille boks, eller man ønsker en stor boks. Og hvad med temperaturen i den? Kan den gå længere ned end de der 20 grader under udendørstemperaturen? Jeg vil sige mellem 15 og 20 grader udenomstemperaturen. Okay. Så. Hvad er det så, der gør de her 2 kølebokse lidt specielle? Er der noget ved det? Jamen ikke andet, man kan sige, de er jo nemme og handy, og de er til at have med i både bilen, og de er til at have til at stå i fortelt. Kampletten for eksempel også, eller i et almindeligt WeCamp-telt også, for det sags skyld. Og de er ikke sådan vanvittigt tunge? Nej, de vejer ikke ret meget. Nej. Det gør de ikke. Og det, der er det gode ved det også, det er både 12 og 24 volt og 220 volt. Okay, så du kan sætte den både til i bilen og hvor det nu skal være? Lige præcis. Inden for stole er jo kommet med noget helt unikt. Ja, det må vi sige. Vi har prøvet at lancere en ny serie i år. En stribeserie med en sort og en blå farve, med både drømmesenge og med stole. 3 forskellige slags stole. Udover det, så har vi jo fundet en drømmeseng, som har været efterspurgt i mange år. Fordi folk siger jo altid, at man kan ikke have sådan en stor drømmeseng med i deres campingvogn. Nej, det er besværligt. Så derfor har vi lavet den her. Og det, den udmærker sig ved, det er, når man slår den sammen. Hvis jeg selv skal slå den sammen. Nej. Som I kan se, så fylder den ikke meget. Nej, det gør den godt nok ikke. Man ligger sådan her, og hvis man så har 2 med, så fylder de faktisk ikke mere, fordi de kan ligge oven på hinanden. Og den vejer jo ingenting. Ingenting. Og så er den jo flot. Altså designmæssigt er den jo rigtig flot. Man kan jo bruge den hjemme på terrassen også. Ja, det kan man. Og så er der så den mere traditionelle drømmeseng også herovre. Ja. Der har vi sådan en lidt mere traditionel drømmeseng, hvor man kan sige, at det vi har gjort her, det er, at normalvis så er benene kun 22 cm, men den her den er så 42 cm. Okay, så bliver så den er lidt. nem at komme op og ned af. Ja, og så er der den der solskyggen, som man kan ligge og læse og ja, lige præcis. Ikke få så meget sol i ansigtet, hvis man ikke skulle ønske det. Nej, lige præcis. Og stolen herovre, er det en traditionel campingstol? Ja, det er det. Det kan man sige, det er en ganske almindelig traditionel stol. Det vi har gjort, det er, at vi har bare kørt farverne videre, sådan at man kan sige, at man kan få hele serien, både hvis man vælger den blå eller den sorte. Men som vi snakker om før, så er der 3 forskellige modeller i den her stol. Der er jo en billig stol, der er en mellemklassestol, og så er der den her, som er lidt bredere, og som kan tåle lidt flere kilo. Og igen, de vejer ikke særlig meget? Nej, det gør de ikke. Er det så, det er positionsstol også? Det er positionsstol, ja. Det er 8 positioner.
Og der kan man så som ekstra udstyr få nakkestøtten der til os. Ekstra udstyr med nakkestøtte, ekstra udstyr med en lille skamle til os, Okay. som man kan bruge til at sætte sit lille bord op og sidde og få kaffen med. Ja, eller smide benene op på. Lige præcis. Service, det er jo også noget, I har gjort det rigtig, rigtig meget i. Ja, det må vi sige. Det vi har gjort, det er, at vi har jo også inden for WeCamp lanceret vores egen serie. Vi kom jo med den her fine serie her sidste år med tallerkener og en mysliskål og en kop. Det har vi så videreudviklet i år til en lidt, kan man sige, mere traditionel farve. Den grå farve her, som er meget efterspurgt og passer meget godt til de forskellige møbler. Og hvad har I ellers at byde på her? Der er jo mange ting. Så har vi også lidt i forskellige farver heroppe, hvor man selv kan mixe lidt. De her, de leveres ikke i sæt, de leveres i løs vægt. Okay. Så man kan selv sammensætte sine farver, som man nu har lyst til. Sådan at ligesom man har derhjemme, så kan man også få det til sin campingvogn. Det er jo smart. Og der forsøger vi så selvfølgelig at finde de mest moderne farver, så man kan sætte lidt sammen af. Og det er jo noget, som I hele tiden udvikler på og har en finger på pulsen. Jamen, hvad skal vi komme med i år inden for farver og design? Det er det, ja. Vi følger selvfølgelig med i, hvad der sker i de forskellige, kan man sige, varehuse, IKEA og sådan noget, hvor de er trendsætter for, hvad farvermæssigt der skal være. Ja. Så vi følger med og skifter lidt ud i sortimentet år efter år. Mine øjne fangede lige den der kop deroppe. Ja. Det her, det er en nyhed for en af vores europæiske leverandører fra Gimex i Tyskland. De har lavet en kop, hvor de så har valgt at sætte skeen i koppen her. Så ved man altid, hvor man har sin ske henne. Ja, den er skæg. Ja. Få så i flere forskellige farver. Udover at I selv får produceret produkter, så har I også samarbejde med nogle forskellige? Ja, vi har jo en del samarbejdspartnere i Europa. Og dem viser vi selvfølgelig også her på messen, fordi det er klart, at det skal ikke være vores eget produceret mærke det hele, så vi har lidt over i vores camouflage-afdeling også, som er produceret i Europa. Okay. Jamen som sagt, en af vores hollandske leverandører her er et helt nyt produkt på markedet. Det er en 12-positioner stol. Hold da op. Ja, så der er virkelig mulighed for selv at bestemme, hvordan man vil ligge i stolen her. Ja, det må man sige. Det, der gør den her stol her helt fantastisk, det er, at armlænene er brede hele vejen. Ja. Normalvis så går armlænene ind her bag til, men her har man brede armlæn hele vejen. Udover det, så fylder stolen ikke ret meget, når man klapper den sammen. Som I kan se, så går benene ind i hinanden. Ja. Det vil sige, at stolen fylder ikke ret meget. Lægger man 4 stole oven på hinanden, som vi har her til at ligge ind under bordet, så fylder de 30 cm i højden. Og det kan jo passe ned de fleste kistebænk. Ja, det må vi sige. De har også lavet en ny bordserie. Få så i 4 varianter. Den runde her og 3 varianter herovre bagved. Okay. Den her stol, den ser jo rigtig, rigtig behagelig ud. Det er en ny stol fra La Fumée, vores franske leverandør. Det er jo en ny relaxstol, som er lavet med nogle helt fantastiske fjeder heromme i bag. Ja. Som gør, at man får en helt fantastisk siddekomfort. Så den er helt unik, den her stol. Den har aldrig set på markedet før. WeCamp er andet end bare udstyr. Ja. Vi har jo sidste år lanceret en teltserie, som I kan se her, med 5 forskellige slags telte. Lige fra det lille pop-up-telt, som vi har hængt op på væggen der, til et stort 9-personers telt, som vi godt nok ikke har med på messen, fordi der var ikke lige plads. Der var lidt pladsproblemer. Men ellers så har vi de 4 andre varianter her. Så det er et bredt sortiment, vi har.